Hov, jeg hedder Tejl, og jeg går på Erhvervsskolen Vestjylland. Jeg er ude i praktik, ude ved min praktikvært, som hedder Jens Bensen. Her lærer jeg at være med i det daglige med at malke, passe køer og give kalvemælk, stryge dem. Samtidig med, at jeg også får en del erfaring i at køre maskiner. Jeg hedder Hanne Schmidt, og jeg er ansvarlig for landbrugslinjens elever og samarbejdet mellem vores praktikværter. Det er sådan, at det er vigtigt for vores elever, at de kommer ud og får en masse god erfaring, og ikke kun fagligt, men også erhvervsdelen, at de finder ud af, hvad det vil sige at passe et arbejde, og hvad er det for nogle forventninger, der bliver stillet til en på arbejdsmarkedet. Derfor er det rigtig vigtigt for os, at vi har nogle gode samarbejdspartnere, som vi kender rigtig godt, så vi kan matche elever og landmænd i det her sammenhæng rigtig godt sammen. Mit navn er Jens Peter Bensen, og jeg er landmand her i Faster, 3 kilometer fra Erhvervsskolen. Og da de startede nede på Erhvervsskolen, der var vi straks interesserede i et samarbejde, fordi jeg synes, det er lidt spændende, hvis man kan hjælpe nogle unge mennesker til at komme lidt videre, som er blevet lidt bremst af, at ikke rigtig kan komme i gang med uddannelse. Jeg startede for 2 måneder siden herude, og er glad ved det. Da jeg starter herude, vidste jeg ikke ret meget om, hvordan man malker ordentligt og sådan noget. Men det har jeg fået en del større erfaring i. Vores elever er ude som regel 10 måneder ad gangen, hvor de er i praktik 3 dage i ugen. De andre 2 dage, der har de almindelig undervisning på skolen. Det er sådan, at undervejs i forløbet, der har vi et rigtig tæt samarbejde med landmanden og eleven selv, hvor vi laver nogle handleplaner og sætter nogle mål. Så har vi noget opfølgning på det, og til sidst så laver vi en egentlig erhvervsafklaring af eleven, som er både møntet på, hvad eleven kan fagligt, men lige så meget på, hvad eleven kan magte, når de er færdige hos os og kommer ud i erhvervslivet. Jeg synes også, at vores succesrate den er ret stor. Vi er ret hurtige til at få det til at køre. Personligt der har det givet mig en rigtig god energi til, når jeg kommer hjem. Jamen førhen der var jeg mere sådan, jeg orker ikke imod. Men det er jeg blevet bedre til, at kunne være mere glad og mere på. Så med om morgenen førhen, der var jeg ikke så glad, når jeg kom ud. Det er jeg mere nu, fordi det er dejligt at komme ud. Frisk luft og arbejde. Jeg nyder hver eneste dag, jeg er herude. Det er en fryd.